Hej YouTube, og velkommen til den her Minecraft video. Når den her video kommer op, så har jeg... nu skal jeg skal lige fjerne fraps vinduet. Når den her video kommer op, så har jeg farmet... Okay, jeg har det ikke, men jeg får det i morgen. Onsdag den 19.11. Og ja, jeg glæder mig rigtig meget. Nå ja, okay. Og der er vist en, der er vist en, der er vist en. Der altså mig. Det havde jeg helt glemt, at jeg havde så meget stone. Jeg må undskylde, hvis jeg lyder det stadig lidt hæs. Sådan der. 29 track hold. Ja. Sådan der. Nu så har jeg faktisk lige meget kogt, det er rimelig dejligt. Den vil til at støtte der. Ja. Så kan vi lige brænde den og den. Se. First. Ja, som jeg sagde i går, jeg har givet fra en til min mor spørger mig snart, om jeg godt måtte få farming. Og så sagde hun åbenbart, ja, det må du faktisk gerne. Så jeg bruger dine penge. Fint nok. Så gik jeg sådan, så ringede jeg til min farmor og spurgte, om hun ville køre mig. Det ville hun ikke, så... Eller hun ville ikke køre mig i går. Men det vil hun gerne i morgen. Så jeg tror det er alt for meget. Bare lige der. Og så der. Og der. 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 Hvis vi er rigtig hurtigt nu. Fuck. Jeg banner ikke, det skal lige huske. Sådan der. Jeg fik et lille 15 stone, det er fint. Det er jo helt fint. Bum. Sådan der. Stone, vi skal have rigtig meget stone. Op til der. Vi har 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay, vi har 13.
Har vi en... Yes, ja. Jeg synes, at vi skal gå og plante nogle flere. Har vi mere bone mere? Vi har rigtig meget bone. Okay, her det kan godt tage min... Det der, jeg ved, jeg har opgraderet en ny gård, så... Det er nat lige nu. Selvfølgelig er det nat lige nu. Og sådan der, og så går jeg sådan her. Sådan der på... Jeg ved godt, det er snyd at bruge bone med, men nej, okay, det er faktisk ikke snyd. Man selv har fundet eller skaffet eller sådan noget. Sådan der, så går lige her, bare lige for at sætte indstilling. Og så går det sådan her, bum, bum, bum. Til. Og så blev jeg bare ved sådan her indtil at sådan... Indtil vi brugte det hele. Ja. Og sådan, så sætter vi sådan det ind. Vi ser, hvad fint. Vi ser, hvad vi alle sammen. Sådan der. Og så fælder vi bare alle træerne sådan her. Ej, det er en pisse, det er en bøsset træer, mand. Godt nok, det er det bøsset træer. Ja, jeg havde de der store kæmpe træer, de er så svære at fælde. Jeg plejer faktisk bare lidt med at brænde dem. Så det kan jeg da så brænde det. Så vi kommer sgu lige til her. Og så fælder vi dem. Ja. Det er også en kæmpe bøsse lortet træ, mand. Nå. Hvor der virkelig... Det var sidst på den sidste. Ja. Og jeg glæder mig som et lille barn til man får sådan et spil, som jeg elsker, ikke? Det må I vel selv kende det til. Nå. Det skulle godt være, der går meget træ til spil nu, ikke? Jeg er lidt lille. Det er ikke min skyld. Jo, på en måde, men nej, alligevel ikke. Jeg gider ikke at skyld på sådan noget. Kan bare sige. Jeg hopper den.
Ups, undskyld YouTube. Bare sådan noget Nordtrand Bike. Yes. Så er vi sådan så skal vi et stykke. Og så skal der bare optændes op. Ja, det er dejligt sådan der. Og det lækker, når det brænder sådan. Jeg tror faktisk, jeg tager det her med. Ej, ja. Sådan som det her, det kan man jo ikke rigtig gøre noget ved. Så. Og sådan som det der, det må heller ikke brænde færdigt. Det ild, det spreder sig ikke rigtigt. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg starter med, men jeg tror, jeg tjente rimelig godt af det ind allerede. Sådan der. I hvert fald af 3, der har jeg faktisk nok 3 nu. Det er så det. Ja. Fylder bare lige, jeg skal se her. Sådan var det her. Okay, så det skal det hen. Sådan der. Sådan der. 3 kan vi fjerne, og den gider jeg ikke til at bruge mere. Bum, nyt hus. Den prøver lige med pæn mine. Vi kunne altid komme her tilbage. Tjekke det, hvor lang tid der er tilbage. Der er kun 1 minut tilbage. Så. Ja. I hvert fald. Jeg skal i hvert fald lige have en bog. Men fuck, ikke. Jo, jeg har faktisk ikke et banner. Men jeg skal have fundet sådan en kylling der, ikke? Okay, hvis der med. Få dem til at parre sig. Der og der. Så ved. Det lægger rigtig meget lige nu. Det er måske... Nå, det kan være fordi min computer vil blive fyldt op eller sådan noget. Det er i hvert fald rigtig irriterende. Du er voksen nu, fint. Jeg logger væk.
Men jeg kan se, at det er færdigt, så farvel YouTube, og fuck noget lag det her. Så vi ses næste episode. Hej hej.